Hop, hop, hop. Henrik svømmer baner sammen med de værre. Henrik svømmer baner. Hvad sagde du, Christian Mikkel? Henrik svømmer baner. Pa, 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 Mickey Mouse. Pa, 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 pa. I nat er en Rimmer Raid fiskefilet. I nat Rimmer Raid fiskefilet. Vi svømmer flere baner. Henrik svømmer baner sammen med de værre. Da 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 da. Hvad sagde du? Hvad sagde du, Minik? Henrik svømmer bag baner. Henrik svømmer baner. Da. For i nat er det så diskotek. Og i nat er stod der vand og druk på en mokai. Vi ser på Postman Per og ser ikke Pokémon. Hvad sagde du, Per Diff? Hvad sagde du, der synger Barbie? Come on Barbie, let's go party. Vi sagde ja, Pokémon. I nat er dagen slut. Hvad sagde du? Vi har ja, Pokémoner. Henrik svømmer med de værre.